Klar, Rita? Ja, jeg er klar. Lyt til mit eventyr, så du rar. Det handler om to børn, der bliver efterladt af far. Det er Hans og Grete. Der var engang en lille, men meget fattig familie. Det var far. Ja. Det var den onde stedmor. Det var Hans. Og det var Grete. Men den onde stedmor var meget ond og sagde til faren: far, vi har altså ikke råd til, at dine børn de spiser al vores mad. Så du bliver nødt til at gå ud i skoven med dem og få dem til at forsvinde. Okay, min skat. Så far, han tog Hans og Grete med ud i skoven og sagde, de skulle hugge brænde. Kom, Hans og Grete, så går vi ud i skoven og hugger brænde. Og så havde Hans, han havde lavet et brødkrummespor af brødkrummer. Ja, far er ret smuttet bare. Ja, far han smuttet. Og der kom en fugl og spiste alle brødkrummerne. De kunne slet ikke finde tilbage. Åh nej, Grete. Nu er vi fanget ude i skoven, og vi kan slet ikke finde hjem. Vi må prøve at se, om vi ikke kan finde et sted, hvor vi kan være i ly for natten. Kom, så hold det i hånd her. Men så de noget helt fantastisk. Et kæmpe slik- og pandekagehus. Hurra! Vi er reddet. Lad os spise alt det slik, vi overhovedet kan. Hvem er det, der spiser af mit hus? Det er os, Hans og Grete. Undskyld, vi troede slet ikke, der boede nogen. Det gør der, og jeg er den onde, onde heks. Og nu tager jeg dig til fange, Hans. Nej. Og Grete, du skal bage kager til ham, så han kan blive tyk og fed, så jeg kan spise ham til aftensmad. Det gider jeg slet ikke. Ej, men det skal du, fordi jeg siger det. Dumme heks. Så nu har jeg lavet formlen. Nu mangler jeg bare at proppe dem i ovnen. Jamen, ovnen, den er lige herovre. Er den lige derovre? Hov. Jamen, jeg kan slet ikke komme derind, for jeg kommer til at spise så meget slik, at jeg er alt for tyk til at komme ind i ovnen, heks. Ej, hvad er det for noget vås? Prøv lige at se, den er jo kæmpe stor. Skub! Nej, jeg dør! Og så befrier jeg lige Hans. Sådan. Hurra, du befriede mig, Grete. Hvor er du god. Kom, så kan vi spise slik. Så. Børn! Der er I. Undskyld, at jeg efterlod jer i skoven. Det var den onde, onde stedmor, der sagde, at jeg skulle det. Men nu er den onde stedmor død, og jeg synes, I skal komme hjem til mig og bo. Vil I gerne det? Og undskyld. Ja, det vil vi gerne, far. Juhu, det er helt i orden. Juhu. Ja. Det var vores eventyr, min ven. Nu flytter vi hjem til far igen. Yay, de levede lykkeligt. Yay. Juhu. Farvel alle sammen. Hej, hej.